Tryk Okay, vi optager nu, okay. Og bare, dreng, bare gå i gang. Jeg er i gang. Prøv at se, ham her, grønne, han kan de ting med sit spæk. Men han kan også gå igennem sten. Ham her, grønne, han er syg nok. Ja, han kan de ting med det spæk, mand. Hold op, vi gør det. Okay, ja, dreng, kan I se et lille hul? På den anden side. Ja. Ej, nej. Han er gået lidt tilbage. Jeg kan ikke tilbage i hullet. Ej, det er godt. Skubber frem, skubber frem. Prøv lige at kigge, prøv lige at Skubber på kameraet. frem. Mere. Dreng, prøv at se et lille hul. Fuck, det var koldt. Det er et lille hul. Det var koldt. Min dille kan ikke engang være der så lille af dem. Din pik er lille, Tobias. Ja, den er så lille. Tobias, kig lige på mig. Det er Tobias. Nej. Han er grim. Og det er... Nej, det er skubberen. Det bliver også til skubberen. Okay. Det er skubberen. Jeg skubber han. Det er skubberen. skubber Hvad så skubber? Jeg skal rundt igennem. Vi skal også lige over tage... Mr. Jones. Det er Jones. Snak til mikrofonen. Snak til mikrofonen. Snak til mikrofonen. Sig som en kylling. Quille. Okay. En gang til. Ja, kun dig. Og så drejer jeg, kun drejer. Yeah. Man slukker man sådan